Hvis man først har prøvet at lave radio en gang, så tror jeg, man bliver ved resten af livet. Man er helt bit af det. Det er ligesom sex, tror jeg. Okay! Godmorgen, velkommen til Morgenservice. Jeg hedder Poul Foged. Det, som vi måler stationens størrelse på, det er på lyttertallene, som vi får fra Gallup. Og der er vi klart den lokale radiostation i Danmark, der har flest lyttere. Vi har lige knap 400.000 i løbet af en uge. Og det giver en suveræn førsteplads. Der er 22 ansatte, der er på lønningslisten, og så er der ca. 100 frivillige. Så det vil sige, at det er 122 i alt, der er tilknyttet Radio Viborg. Radio Viborg! Byggefagenes samvirke i Viborg fastholder kritik af manglende sikkerhedsplaner for byggepladsen for Viborg Nye Kraft Varmeværk. Befolkningens tillid til sygehusvæsenet vakler, og Greenpeace opretholder blokade mod Esbjerg virksomhed. Og for udlandet et gigantisk olieudslip, tror jeg... Vi har deadline 14 gange om dagen, men det er så af varierende længde, både 3, 5 og 15 minutter. Vi helhedsprioriterer. Det vil sige, at det kan jo godt være, at der er et par udlandstelegrammer, der er langt, langt mere væsentlige, end hvad der måske er i lille Danmark, og så kan vægten måske gå på udlandet. Det kommer an på, hvad der sker ude i verden. Vi kan bare vende tilbage til dengang, vi havde Golfkrigen. Der var det jo nok lidt mere end om grisehandlerne eller svineavlerne, de pludselig fik 5 øre mere per kilo for deres svin. Vi helhedsprioriterer og siger, hvad er væsentligt. Og så kan det godt være, at det lokale det først kommer til sidst i nyhederne. Og så er folk utrolig gode til enten at ringe til os og give os et præg, hvis der sker et eller andet, eller at sende et lille brev. Hvis der for eksempel er strejke på en eller anden virksomhed i lokalområdet, så er der altid en eller anden af medarbejderen, der ringer ind og siger, jeg vil gerne være anonym, men ved I godt, at vi har nedlagt arbejdet og gået hjem? Og så begynder man jo at kabore i det og finde ud af, hvorfor i alverden har de gjort det. Hvorfor skal folk slå ind på Radio Viborg for at høre nyheder her, når man både har Danmarks Radio og man har regionalradioerne rundt omkring? Jeg tror, folk gør det, fordi vi faktisk med indlandsstoffet og med udlandsstoffet, at der dækker vi absolut lige så godt, som Danmarks Radio gør og som regionalstationerne gør. Og så har vi jo styrken netop ved, at den anden klump i vores nyhedsudsendelser, det er de lokale. Og de lokale, de er prioriteret højt, både indholdsmæssigt og også mængdemæssigt. Så derfor er det en god idé at høre nyheder her. Vi kan meget mere end de andre. Det er jo blevet sådan med årene, at reklameindtægten bliver en større og større del af den samlede indtægt. Men udover reklameindtægten har vi også medlemsindtægter. Vi har stadigvæk ca. 10.000 medlemmer, som betaler et årligt kontingent. Vi har et ugentligt bingospil, som også bidrager med en indtægt. Så vi har egentlig tredelt vores indtægter. Før var det sådan, at vi må sende 10% af vores sendetid, maks 6 minutter per time. Den lov er blevet liberaliseret en hel del, sådan at det er i dag, at vi må sende 10% af vores totale sendetid. Da vi sender 24 timer i døgnet, så kan vi jo, og ikke bringe reklamer i alle timerne, så kan vi jo egentlig sende mange minutter i hver time, men maks 12 minutter. Vi har jo hele tiden nogen, som ikke har brugt radio nu, og der har vi en sælger, som kører rundt i de 9 kommuner, vi nu har sendt til, lad os sige, altså i almindeligt opsøgende salg, ind og banker på døren og sælger ideen med at bruge radioreklame. Jeg skal i første omgang sælge mig selv, sådan at de tror på, hvad jeg siger. Og så har jeg eksempler jo på, hvor det er, har vist sig at være en god ting at gøre det. Og lad os så igen komme til direkte 1. divisions håndbold hos mændene, og vi skal til Bjerringbrohallen og høre, hvordan det går der. Der sidder Jens Ole Sørensen. Ja, og her har vi spillet 30 sekunder af første halvleg i 1. divisionskampen mellem Bjerringbro KFM og Ajax fra København. Det er Bjerringbro, der i angreb og har startet ud i en udgangsformation med Jesper Frank som venstreback, Jesper Holmgren som playmaker her, hvor Jesper Holmgren skår igennem og bliver
totalt vældet i midt. Når man skal ud og være reporter på en opgave, så er det først og fremmest vigtigt, at man er velforberedt og at man er motiveret til det, man skal ud til. Det kan være umiddelbart være svært nogle gange, hvis man skal ud på den anden side af ingenting og sende fra en kamp, der i virkeligheden rager en i en høstblomst. Men så er man nødt til at være professionel og forberede sig og finde de ting frem, man mener at kunne finde af historier i kampen. Snak lidt med for eksempel andre journalister, der kommer fra modstanderholdenes by. Lige høre dem, hvordan er det gået, og hvordan har de trænet, og hvordan går det osv. Så får du lidt insight-oplysninger. Lige snak med et par af de skadede spillere, hvordan det går, og hvad der sker og sådan noget der. På den måde så opbygger du en masse viden omkring både hjemmehold og udehold. Og så ellers, når kampen går i gang, så er det koncentration, en time og et kvarter, 100%. Vi har to daglige udsendelser hver morgen, hvor vi meget gerne vil have indslag om, hvad der rører og gør sig i området. For eksempel en kamp, som den vi ser i dag, der har jeg et lille indslag i klip, en kommentar fra en træner fra en spiller efter kampen i dag. Det har jeg med i morgen tidlig. Og så har vi det løbende hele vejen igennem ugen, at er der sket noget aftenen før, så har vi selvfølgelig kommentarer med dagen efter. Og der snakker vi så alle sammen om, hvad stof vi har i dag, hvilke kampe og hvad vi sender direkte fra. Og kan vi ikke sende direkte for det, hvad vi så skal ringe ind af nogle resultater osv. osv. Så vi alle sammen får en briefing om, hvad det egentlig er, vi har med at gøre i dag. Men så har jeg kontakten med de folk, som vi har ude, eksempelvis på et fodboldstadion, som den udsendelse, vi har lavet i dag, hvor vi har en mand på Gladsaxe Stadion, en i Rødovre Sportshal og en i Bjerringbrohallen. Det er så to håndboldkampe og en fodboldkamp, og dem har jeg så ind i mixerpulten ind i systemet og kan sidde og kommunikere med hele tiden. Jeg vil jo nok sige, hvis det var en fabrik det her, så ville jeg tjene rimelig godt på at være hernede om søndagen, men sådan kører det her ikke rigtigt. Det er med 100% sikkerhed, at man har 6 arbejdsdage i ugen, uden at få ekstra for det. Vi kører ikke med overarbejdstid og sønder hele deres tillæg og sådan noget. So far so good hedder LP'en Bryan Adams og nummeret Somebody. Jeg kunne tænke dig, at du sidder derude og kunne tænke dig at høre en plade her i fed fredag i aften. Så har vi både faxen og den automatiske telefonbåndoptager. Skal vi tage faxen først? 86 61 02 11, 86 61 02 11. Vi har også 86 61 22 33, og er der en lille vittighed, så er det også OK. I mellemtiden nyt musik, næsten fra det amerikanske. Her kommer Real McCoy og Another Night. Jeg skal jo opstille en programoversigt, som udsendelserne skal køre efter, og så skal jeg ellers se efter, at tingene de nu fungerer, som de skal, at udsendelserne kører til den tid, hvor de skal, og de forskellige program- og studieværter, de har de opgaver, og, som de skal have, og de løser de opgaver, de skal have. Og det er nu ikke noget problem, fordi vi har nogle særdeles dygtige og selvstændige og ansvarsbevidste mennesker her på stedet. Ja, vi har jo et godt gammelt ord her på stedet, som lyder i sin enkelhed, at vi skal ikke revolutionere, vi skal være en del af en løbende evolution, altså en løbende udvikling. Og det vil sige, at vi hele tiden skal justere vores programflade, så den bedst mulige er takt med de ønsker, der er i den befolkning, som nu bor i det område, som vi dækker. Altså være en funktionsradio, det er vores mål, en funktionsradio for den store brede befolkning. Nej, synge det kan han heller ikke. Her var det YouTube og Sunday, Bloody Sunday. Vi bruger generelt ikke ret meget forberedelsestid, hvilket der også er nogen, der påstår, at de kan høre på udsendelsen. Men det kommer sådan hen ad vejen. Det sker dog nogle gange, at vi laver nogle indslag på forhånd. En eller anden skørt, en nyhed eller en lille sang. Så bruger vi så et par aftener på det. Men ellers så finder vi mange af bladene under udsendelsen. Måden vi forbereder quiz på, det er, at vi sidder normalt om torsdagen, og klipper nogle melodier sammen, som folk så skal gætte. Mette, gæt løs! Hvem er de her, Mette? Er det Glax?
Nej, det er ikke Kinect. Nej, ikke Kinect. Hjælp mig. Nej. Til to. Nej. Moon Jam. Mette, farvel. Pladeselskaberne, de gør selvfølgelig meget ud af, at vi skal promote deres kunstnere, og vi skal gøre en del ud af det. Og tidligere i starten, radioens, for 10 år siden, da vi startede Radio Viborg, ikke, der var vi jo kisteglade, bare vi fik en læs plader, og der gjorde vi en masse ud af kunstnerne, men det skal også ligesom tage udgangspunkt i, sådan det har vi lært, at det skal tage udgangspunkt i, om det er noget, vi synes, vores lyttere gerne vil høre. Det er ikke sikkert, at det er særlig sjovt for vores lyttere om formiddagen at høre til en halv times interview med The Sandman. Altså der skal man hele tiden, det kunne godt være i gamle dage, der synes vi, fin pladeselskaber, de giver os plader, og nu er der en spændende kunstner på besøg. Det synes vi også var sjovt. Det er også sjovt stadigvæk i dag, men vi tager hele tiden udgangspunkt i, hvad synes vores lytter, hvad tror vi vores lytter gerne vil høre. Hellere spille en god oldie, end at spille en hård plade. Altså igen den der med en lidt blødere opdeling af musikken, så man ikke sender nogen væk fra kanalen over på en anden kanal, fordi de ikke kan lide at høre musikken. Jeg har sådan en fin map taget med til dig her, og der har vi noget, der hedder en playliste, og der er en A-liste, og der er så en B-liste. Det er de hits, som roterer i den her uge på Radio Viborg. Der er så nogle klumper her, man kan se, det er nogle nyheder, der er kommet ind, altså nogle plader, som vi har lyttet til og ment, at de her, de kunne passe ind i vores musikprofil. Radio Viborg. Der var en, der sagde, det er utroligt, så morgenfrisk du kan være om morgenen. Så siger jeg, det er rent skuespil. Og selvfølgelig er der noget i skuespillet i at være radiostudievært. Det siger jeg også altid til vores folk, sådan noget, at man må gerne spille lidt skuespil, for det gør radioen bedre ud over alt det med også at smile i radioen. Vi betragter alle som personale hos Radio Viborg, og det er ligegyldigt, om man er frivillig eller man er ansat. Er man bare tilknyttet radioen, jamen så har man del i de faciliteter, der er her, de muligheder, der er her, og de goder, der er her. Så det vil sige, der er ikke nogen skel, som siger, at ansatte har lov til de ting, og frivillige har lov til de ting. Det kører, som om vi er en stor familie.